Altså? Nå. No. Det er super, ikke? Jo. Fyld den bare op. Jeg er ikke på arbejde i dag. Op til Pedersen og sidde og drikke bajer hele dagen. Ja, en banderole, jo. Fra færgen. Øjeblik. Åh, hvor tror du, du skal hen? Og lige over den farve. Du skal smøre den vogn, skal du, og det skal være nu! Sover du ikke om natten? Nej, ikke i nat. Der har været indbrud i Knertinge Brugs igen. Det er femte gang. Ja, det er nok de unge mennesker fra Højstrup Gård. Man skulle tro, de boede på hotel der. Skal du til møde i byrådet i aften? Nej. I aften? Jeg skal til generalforsamling i Handelsstanden. Uh-huh. Hvad sker der der i aften? Der er fodbold i TV. Ajax mod Real Madrid. I byrådet? Det er Poulsen! Poulsen fra politiet! Er du så tilfreds? Hun er famous og jaloux, er hun. Nå, har hun nogen grund til det? Tror hun, jeg knalder med kunderne her? Nå, du vil have en kvittering. Ja, tak. Sig mig, er vagen holdt op på foderstofkompaniet? Jeg ved ikke, hvad der er med de unge mennesker nu til dags. Sådan var vi der ikke. Nej, I tror vel ikke? Det bliver ikke rart for dig med den nye omfartsvej, hva'? Ødelægge ens forretning, kan de. Lægge afgift på benzinen, øllerne og cigaretterne. Ja, det her land, det går af helvede til. Man skulle være offentlig ansat, skulle man. God hyre, fast arbejdstid, pension. Tak for smøgen. Det er Eva. Kommer du i aften? Hvornår? Ja, undskyld, jeg forstyrrer, men du har vel ikke tid i dig, ikke? Jo. Ja, ja. Undskyld, jeg har. Nå, er det dig? Dag, skat. Ja, det er mig. Det var hyggeligt. Er du sikker på det? Ja. Har du et problem? Jeg vil klage over Samuel. Til mig? Ja, du kan så overordne. Jo, men hvis du vil klage sig mod, klage til politimesteren officielt. Så officielt behøver det ikke at være. Samuel retter sig ikke efter reglerne. Jamen, dog. Kom lige ind til mig. Ja, kom du bare med. Ja. Nå. Jeg vil godt lige udsætte det lidt. Bare et kvarters tid. Vi er jo ved at være igennem det. Kun et kvarter. Ja, ja. Ja, sæt dig ned. Nå, hvad er det så? Samuel retter sig ikke efter reglerne. Ja, hvad er det for regler? Jeg kender jo den dreng. Ja, derfor behøver du da ikke at give pokker i reglerne. Der skal være en af os til stede, når jeg afhører mindreårige. Og Albert Hermansen er mindreårig. Ja, ja. Jeg har jokket i den. Er du så glad? Sig mig en ting, hvad drejer det her så om? Albert sagde også, at du har kørt uden cykellygte. Nej, hør nu her. Nej, det er sgu ikke relevant. Altså, lad os nu tage en sag ad gangen, Samuel. Albert har igennem længere tid tømt en række automater med dem her. Ja, han har selv lavet dem. De er ganske gode. Jeg har spurgt Albert lidt ud. Uden at der var en sagsbehandler til stede. Det er det, jeg vil klage over. Udmærket. Samuel, vil du huske for fremtiden, at når du afhører mindreårige, så skal der være en repræsentant for social- og sundhedsforvaltningen til stede. Ja. Godt. Tak.
Og husk at købe dig en cykellygte. Tak skal. Hej. Eva! Eva! Gør det, Eva. Eva! Eva! Vagthavende? Ja? Hvor ringer de fra? Ja? Og hvad er deres navn? Ja, det er op, vi skal kalde på dem. Samuel. Samuel. Ja. Spise! Der er telefon til dig. Dags. Ja, hun er død. Brækket halsen formodentlig. Lå hun sådan, da I kom? Ja. Kan man sige noget om, hvor længe siden der? Mindst en time. Hvor stammer det blod fra her? Ja, hun har slået tændingen i faldet, men det er ikke det, hun er død af. Og hun er udfaldet baglæns ned, hva'? Ja, det vil jeg tro. Hun har haft et pilleglas i venstre hånd. Ja, hvor er det? Her. Lumina. Ja, hun har skåret sig i venstre hånd. Jensen, kig lige herop. Der er den her. Lå den der? Ja. Helt ind under sanden.
Hvor meget er det her, hva'? 400? Nå. Godt 300. Ja, der er jo ingen tvivl om, hvem der sover hvor. Har der været nogen i sengen der? Nej, det er godt. Ulykstilfælde? Muligvis, ja. Du ser så spekulativ ud. Så kan vi vist godt tage hende, ikke? Ja, jeg skulle godt fjerne hende. Tak. Sig mig, hvad ved du om den her familie? Det er jo ikke nemt at være tanker, er det? Jeg ser meget godt i det. Jamen, han handler lidt med brugtvogne. Mhm. Prøv at stress. Vi vil være færdige om cirka en halv time. 1.15 skifter. Vi kom til skade. Den fanden skat. Jeg ser en kat. Den er tosset. Er hun væk? Ja. Ja, jeg ved godt, det er svært. Ved de? Hvor var de henne i aften? Hvorfor spørger han om det? Jeg har ikke slået hende ihjel. Hvor var du, Ivan? Det ved I jo godt. Hvorfor spørger jeg? Det er rutine. Jeg fik besked på hotellet. Der er sket noget med din kone, sagde de. Sket noget. Kan jeg lade chaufføren gå? Principielt, ja. Men kan du ikke lige snakke lidt mere med ham? Handelsstandens generalforsamling, hvor de kasserer. Var de der hele aftenen? Ja, jeg var og holdt så op med de spørgsmål. Hun er død for fanden. Jeg skal til Zürich. Og det skal jeg stadigvæk. Kan du beskrive ham, du så? Det har jeg gjort. Gør det en gang til. Han var almindelig. Ligesom mig. Jeg tror, han havde altid. Han havde noget i hænderne. Bæreposen. Sig mig, så de den vogn? Jeg tror, det var en Peugeot. Nummeret? Han tændte ikke lygterne. Hvad tid var det? Det var 10:00. Vi modtog anmeldelsen 11:30. Nå. Hvad lavede de så i den mellemliggende tid der? Det har jeg sagt. Jeg var inden for at se, om der var nogen. Du var inde i smørhallen. Så var det, jeg hørte ham komme løbende. Tag lige ind til byen og prøv at få fat i sønnen. Ja. Han er på et af diskotekerne. Okay. Rørte du med noget? Ja, ja. Købte en pose lakrids. Pengene ligger på disken. Men jeg skal altså til Zürich igen i morgen tidlig. Ja, jamen de kan godt køre. Tak. Kræftet med at gå ind til ham. Kom nu for helvede, det skal jo overstås, ikke? Så. Det løser ikke deres problemer at slå ham. Jeg sagde, han skulle blive hjemme. Sagde måske det!
hjælper ikke noget, du tæsker ham, Evald. Der er ikke mere her i den her omgang. Godnat. Ringer du til Evan? Jeg kan ikke sove. Jeg kom i tanke om kompressoren. Den har ikke godt af at gå hele natten. Hvem ringer du til? Hvorfor holder du øje med mig? Kan jeg tage en pakke tyggegummi? Jeg ringede til min svigermor. Synes du ikke, det var rimeligst, hvis jeg fortalte hende det? Svigermor? Vi fandt det her. Det er husholdningspengene. Lægger du altid husholdningspengene i soveværelset? Ellers så plejede hun at tage kassen. Så stemmer den ikke. Er der ikke telefoner over i huset? Jo. Det tænker jeg nok. Godnat, Evald. Nej. Har du slet ikke nogen mistanke om, hvem det var, han skulle ringe til? Det var i hvert fald ikke hans svigermor. Hvad fanden, læser du fransk? Jeg har en drøm om at lære den, når jeg bliver gammel. Vil du have en snaps? Ja, tak du. Eller en bajer til. Uden banderole, hva'? Jeg har fået den på færgen. Ja, det siger de sgu alle sammen. Du, hvorfor tror du, han pludselig får løs på sønnen der? Ja, skyldfølelse med. Mener du, at Evald? Nej. Men derfor kan han jo godt have skyldfølelse. De lever jo af helvede til sammen. Nå ja. Det er der så mange, der gør. Du, han kører Jaguar. Der giver en benzintank så meget. Der er et eller andet, du er utilfreds med, ikke? Ja, det vil gå. Han kører Jaguar, ikke? Han farer pludselig løs på søndag. Han gemmer sin husholdningspenge, kommer ud under sengen. Og så er der ham, der kom halten ud fra huset. Ja, han har ikke noget med mor at gøre. Lægen sagde, hun havde været død en time, ikke? Jo, det er en med det andet. Og det tredje. Det var sgu ikke katten, der rev ham. Tror du, det er løgn? Ja. Tapvirvlen er brudt ind i det øverste af rygmarven. Hun er død øjeblikkelig. Kan du sige noget som helst om tidspunktet?
Hvis det passer med opgivelserne, så tyder maveindholdet på, at det er sket ved 9:30 til tiden. Se her. Du har tabt virvelen der. Mm-hmm. Er der noget som helst, der tyder på vold? Nej. Ikke sådan. Hvad mener du med ikke sådan? Ja. Hun havde blod og hudrester under neglen, og det kan ikke stamme fra hende selv. Hun har et sår i venstre tændingsregion, men det stammer fra faldet. Kendte du hende? Åh, jeg købte benzin der en gang imellem. Hun virkede lidt hektisk. Sig mig, det der blod og hudresterne, kan man finde ud af, hvor det stammer fra? Nej, ikke uden videre. Er der andet? Kønslig omgang? Mm. Nej. Du får rapporten i morgen. Ja, det er fint, det er med. Tak skal du have. Du mangler en lærling. Nej, aldrig. Er du klar over, hvad en lærling medfører af partier? Og så duer de aldrig til noget. Ham, jeg skaffer dig, duer. Den her falske femmer er blevet brugt til at tømme diverse automater. Den er fremstillet af Albert Hermansen. Albert Hermansen? Han ender i Vridsløs. Ja. Hvis du ikke tager ham i lære. Har han selv lavet det? På dit ansvar. Ja. Og hvad skal jeg gøre, hvis han begynder at lave falske fæber hos mig? Du, jeg har en gave til dig. Til mig? Hvad skal jeg bruge den til? Jeg kan da altid bruge den gang gang. Samuel, hvordan kommer den aksel? Ja, den skal nok blive færdig. I hvert fald god nok til de par fisk, du fanger. Ja, du, der findes fiskere. Åh, fiskere. Jeg kigger ind i morgen. Jeg sender Albert ind til dig. Glem din gave. Hvad er der med Rudolf Ben? Han halter. Han gled i noget olie på båden, sagde han. Han kommer ikke til at spille på søndag. Hvad er det, hans båd hedder? Ja, den hedder vist Mera. Nej, du, Yrsa. Thank you.
Ja, det er Hotel Gribsholm. Goddag. Lige et øjeblik. Ja, det er portieren, der er telefon. Hvad? Ja, er kaptajnen hjemme? Ja, han er oppe i selskabslokalerne. Det er lige frem, hvor jeg tommer op. 4 begravelser i denne uge. Det er jo en hel epidemi. Lad os håbe, at den ikke smitter. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Og så skal vi lige huske de kasser der, Thomsen, ikke? Jamen ja. Dag, Eriksen. Jeg har en pragtfuld hummer. Amerikanen, som var mor lavede dem. Ja, det er sandt, det lyder godt. Det er sandt. Jeg havde lavet dem som chef cuisinier på MS Gribsholm. Første servering. Ved du, hvad så skete? Ja. Hvad skete der? Andrea Doria sejlede lige ind i siden på os. Er det ikke typisk italiensk? Hvad vil du? Du, handelsstanden havde generalforsamling her i forgårs, ikke? Er de syge? Har de klaget? Fisken var tip-top? Ja, nej, alt i orden, men sig mig. Evald Magnussen var med. Evald, nå ja, jeg har hørt det med hans kone. Vi lever sgu i en hård tid. Ja, han var her. Husk, at vi skal have kaffe og konjak til postmesterens lig. Du skal smage en arduet, som jeg lige har fået hjem. En anden gang, du må sige mig en ting. Var han her hele aften? Mistænker du ham for noget? Nå, du kan bare svare ja eller nej. Det er ren rutine. Nå ja. Ja, de var jo på toilettet og sådan. Jeg havde serveret en fremragende bacalao for den, som giver tørst med følgevirkninger. Nu du siger det. Han var sgu væk et stykke tid. Hvad mener du med det? Oscar, man spiser Otello-lavkage med højre hånd. Formanden for handelsstanden, han vil give schusser. Han kom hen til mig. Vi manglede Evald, der var kasserer, han skulle skrive under. Du, kan du huske noget om, hvad tid det var? Ja, yeah, hvad kan det have været? Det var efter bacalaoen, det var før citronsorbetten ved 9:30. Men han kom senere og skrev under. Hvor længe var han væk? Husk blomsterne, vel nok en times tid. En times tid? Ja, det vil jeg tro. Tak. Okay. Det er i orden, Eriksen. Ikke de visne. Rudolf! Hvad laver du her, Samuel? Hvordan går det med benet? Ja, jeg spurgte, hvad du laver. Du kommer sgu da ikke til træning i aften, hva'? Hvad fanden, Samuel? Kom, kom. Men det er jo endda det kolde højre ben, mand. Er du kravlet herned for at fortælle det? Vi snakker om det hen på stationen. De kender jo efterhånden de fleste folk her fra byen, ikke? En temmelig stor by. Ja. Jeg er født her. Du er ikke gået endnu? Hva? Jo. Har de været i banken, Bæk? Nej, desværre. Jeg har ikke haft tid. Evald Magnussen kender de. Ja. De har et meget godt overblik over garderoben herfra, hva? Ja, det er jo peget ansvar, at folk hænger. Jo, men de kan alligevel ikke lade være med at observere, når folk de hænger deres tøj, eller når de tager det igen, hva? Sig mig, bemærkede de, om Magnussen hentede sin frakke i løbet af aftenen? Ja, Magnussen hentede den jo, da politiet kom. Nå, ja. Jo, men jeg tænker på tidligere, cirka 9:30-tiden. Nej, det gjorde han ikke, det helt bestemt. Mm-hmm. Kan han være gået igennem her og gået ud uden frakke? Ja, det var jo en temmelig kølig aften. Nå, ja. Han kan jo være gået ud for at trække frisk luft. Gæsterne i selskabslokalerne plejer at trække frisk luft i gården. De kender Evald Magnussens vogn, ikke? En Jaguar. Ja, den stod parkeret herude på parkeringspladsen, ikke? Jo, det mener jeg, ja. Bemærkede de, om den var væk på et tidspunkt af aftenen? Det tror jeg ikke. Der var jo helt opfyldt derude den aften. Ja, så går jeg. Tak. Banken, Bæk. Jeg er ked af det, Samuel, men jeg kunne ikke klare afdragerne på båden og så. Ja. Det tager 12-væsenet, så ja. Var du hos Evald i forgårs aftes? Var du? Ja,
Nå, det var bedre. Gå så videre. Og ja, vi er... Jeg havde nogle varer til ham, og... Jeg gik i land ved 11-tiden, og så... Jeg var sgu lige ved at blive snuppet af tollerne. Så kørte jeg ud til Evald for at... For at aflevere varerne, ikke? Plejer de at gøre det? Ja, det er sket sommetider. Kom bare videre. Jeg skulle jo... Jeg skulle aflevere dem til Karen, ikke? Og så... Så bankede jeg på, og så var der ingen, der svarede. Hvor mange var klokken? Lidt over 11. Døren stod på klemmer, og så... Ja, så bankede jeg et par gange igen, og så... Og så gik jeg ind. Var lyset tændt? Nej. Ja, jo... Jo, det var det vist. Hvorfor var det vist, det? Jeg så hende med det samme, ikke? Eller... Næsten med det samme, ikke? Og... Hun var stendød. Hvorfor tror I det? Hæ? Jamen... Man ligger sgu da ikke sådan med halsen og alene. Får du det her skrevet? Ja. Nummer 7. Scampi fritti alla normande. Stegte rejer med ris, hvad siger du til? Jo, det lyder godt. Ja. Er de spiselige? Ja, de spiselige. Du er meget optaget af mad, hva'? Ja, kun er jeg sulten. Jeg synes altid, du snakker om mad. Skal du ryge nu? Ja. Har du nogen på at vente? Chablis, Bouchardin et fils. Jamen, den kan du godt være bekendt. Plebejer. Sig mig, hvorfor er du galt på Samuel? Han har skaffet alt på din læreplads. Og skal det nu også være galt? Det værste er, at Samuel er stolt af det. Nej, det tror jeg sgu ikke, han er. Er du ikke? Jeg er jo ikke noget med at gøre. Det er jo noget, Samuel her på egen hånd, han har jo forbi. Det må du ikke kunne arbejde. Hvad er jeg? Du er skide stolt over, at du har løst Alberts problem. Skulle det nu være galt? Vil du ikke sidde ned? Hvis du bilder dig ind, du kan løse nogen som helst problemer på den måde, så tager du fejl. Jamen, jeg tror da ikke, jeg har løst noget socialt problem. Men jeg har løst Alberts. Kurt, du har bare lappet på det. Jamen, hvorfor kan I to ikke lide hinanden? Ja? Os to? Ja? Det skal du ikke blande dig i. Nej, det kunne lige passe. Sådan er de i København, og de skal altid blande sig. De kender svarene på alting. Det er ret ulækkert, ikke? Ja, hvad fanden har jeg nu gjort? Du skal bare blande dig udenom. Det ser dejligt ud. Giv mig en portion og et glas fadøl. Du kan ikke kende forskel på en hakkebøf og en fiskefilet. Du kan få en gang pomfrit. Du kan godt forberede dig på overarbejde i aften. Der er ingen tændstikker her. Kan jeg ikke gå ind til Eriksen? Lad ham nu være i fred. Du skal lige ned i vagtstuen. Hvad? Hvad skal jeg der? Ja, du skal ned og hente tændstikker. Jeg har prøvet at forklare Samuelsen, at jeg ved, hvordan det fungerer. Evald modtager varerne af Rudolf, og så fordeler han dem. Ja, det er jo kun gætteri. Jamen, jeg tror da også, jeg ved, hvor varerne er. Jo, men kan vi nu ikke lade den side af sagen hvile lidt? Der løber nogen vejen. Nå, det ved jeg da ikke. Hvad nu, hvis han fjerner dem? Ja, vi har jo Rudolfs forklaring. Så har du en tændstik? Ja, tak. Der ligger inde på min skrivebord. Tag lige hen. Du, det står altså helt fast, at Evald var væk en time hen på hotellet, ikke?
Og det står også fast, han havde rifterne i ansigtet, da han kom klokken 7. Nu tager det stik ud igen. Nej, jeg tror ikke, det kan være ham, der har skubbet hende ned ad trappen. Ja, hvor kan du vide det så sikkert? Ja, det kan jeg jo heller ikke, men... Jamen, han er ikke morder. Ja, det kan jo være uagtsomt. Ikke? Ja, når jeg kom for at sige, at jeg synes, vi skal slutte for i dag. Jeg vil gerne give en bid brød her i tid. Jamen, viser ikke heller med mig hjem at spise. Tør du det? Jamen, ok, ja. Hvad siger prins Valjean? Har du noget imod, hvis jeg tager ud og snakker med Evalds nabo? Nå, det kan der vel ikke ske noget ved. Hvad siger du? Nej, ja, det kan der vel ikke. Nej, det kan aldrig skade. Okay, tak. Du er i det mindste ringe, når du har gæster med hjem. Jamen, jeg har ringet til dig 15 gange, men du hiver jo stikket ud. Hvorfor rigtigt her? Jeg kan da... Nej, selvfølgelig. Han kan ikke finde ud af at ringe hjem. Jamen, prøv at hæve stikket ud, Louise. Jeg kan ikke holde den telefon ud. Hvis det ikke er politiet, så er det boldklubben. Har du lyst til et eller andet? Glas sherry eller en øl eller sådan noget? Tror du ikke heller ikke? Nej, nej. Nå, så er det øl måske. Om endelig har stikket i, så snakker du med Betty i timevis. Kan jeg bare få Betty ligger skilt? Luk dem ud. Ja. Nej, de skal da ikke stå der strid midt på gulvet. Kom, sæt dem ned. Så undskyld, vi er så uhøflige. Jeg laver bare noget for lortskilt her. Godt, tak. Jeg sætter lige stikket i dem. Det tager kun et øjeblik. Ja. Ja, han er her. Jamen, vi kommer, Chan. Nej. Vi kommer om en halv time, ikke? Her ser I et menneske, der hader fodbold. Hvad siger du? Jeg synes, fodbold er idiotisk, tåbeligt og dødsens trist spil. Det må være din spøj. Jamen tænk sådan en aften, der sidder der millioner af mennesker over hele verden og glor på 22 voldsmænd. Det er værre, end jeg troede. Jamen disse vaneforbrydere, der sparker en bold ind i et vilkårligt mål, som om verdens skæbne afhang af det. Tror du ikke, det var bedre, om verdens skæbne afhang af fodbold? De brød mig altså ikke om fodbold. Jeg synes, fodbold er afskyeligt. Det er pragtfuldt. Værsgo. Sæt ned her. Ja, tak. Nå, Olofsen, de er altså ikke særlig vildt med de der sportstransmissioner i tv, hva'? Det er ikke noget for mig. Stuen var fuld af glanende idioter. Mm. Der var ikke til at holde ud at være. Nå, hvad gjorde de så? Han drak sig fuld. Jeg drak en enkelt pilsner og gik en tur. Ja, og så gik du hen til Pedersen. Og drak videre. Som er mig eller dig, der skal fortælle. Sig mig en ting. Hvem er Petersen? Det er en gammel idiot, der bor nede om hjørnet. Petersen er livskunstner. Han kan en kunst med flasker. Nå, men så gik de hen til Petersen. Ja, da den dødssyge fodboldskamp begyndte, så skred jeg bare. Kampen startede kl. 21.30. Jeg er dødssikker på, at jeg hilste på Karen på vejen ud. Hun var ved at hælde benzin på en vogn. Hvad var det for en vogn? Det var en tysker. Og så gik jeg så ud til Pedersen, sad en bajers tid. Og du er sikker på, at det ikke var to eller tre? Ja, det er jeg sikker på. Jeg er også sikker på, at da jeg kom hjem, der var der halvleg, og jeg lagde mærke til, at der holdt en vogn uden for Evalds hus. Kunne de se den vogn? Med alle forbehold? Jeg tager banden på, at det var Evalds vogn. Faktisk ventede jeg. Hvorfor det, Evald? Jeg så bilerne. Må jeg låne nøglen til smørhallen, Evald? Til smørhallen og hængelåsen. Gå med om vagn. Vil I have en bajer? Nå. Nej, tak. Lægen fandt hudpartikler og blod under neglen på deres kone. De sagde, det var katten. Skal vi få bestemt deres blodtype? Det er unødvendigt.
En lille en. Ja, tak. Den har jeg ikke set før. Ikke det. I var arbejdsløs, ikke? Og så kom du til at skubbe hende. Nej. Det var hende, der rev det, ikke? Jo. Men det var tidligt, og det var da jeg gik. Hvorfor gjorde hun det? Ja, hun var sygelig jaloux. Nå, hvad så, Poulsen? Ja, der var ikke noget. Ikke spor? Nej, helt tomt. Hvad, har du mere brug for mig endnu? Men nej, du kan godt tage tilbage. Gå op med dig, Vagn. Bare med dig. Emma. Havde Karen grund til at være jaloux? Nej, men hvordan kan man overbevise en jaloux kvinde om det? Hvornår tog de hjemmefra? Ved 6:30. Nå, jeg fandt ikke noget, hva'? Rudolf har tilstået. Ja, du har fået dine ting af vejen. Prøv så er det jo en sag for 12-politiet. Jeg havde en aftale med Rudolf for cirka 10-tiden. De gik ud gennem gården, der fører ind til hotellet. Tog bilen og kørte hjem til deres kone, hvor I kom op og skændes igen. I kom til at skubbe hende ned ad trappen. Ja, jeg er helt klar, at I ikke gjorde det med vilje, men det var sådan, det skete, ikke? Jeg var ikke hjemme. Hvad vil du sige til, hvis nogen har set din bil, Evald? Klokken 22.15. Her udenfor. Olufsen. For eksempel Olufsen. Så sagde han vel også, at der sad en lyserød elefant på taget. Han var meget sikker på, at det var deres bil. Jeg var ikke hjemme. Det er jo begrænset, hvor mange jaguarer der er her i byen. Men jeg var ikke hjemme. Hvad foretog de den mellem klokken 9:30 og 11, hva'? For de var ikke på hotellet. Jeg var på hotellet. Eriksen. Det var dejligt, så er der ikke mere i dag. Tak for i dag. Eriksen. København. Du er ny. Du kender ikke mentaliteten her. Hvad er du vil sige? Far, du er lidt hårdt frem mod denne Evald Magnussen. Alting tyder dig på, at det er et beklageligt uheld. Du har også prøvet på at udspørge afdødes læge. Ja, det tror jeg ikke. Det fik jeg nu ikke ret meget ud af. Nej, selvfølgelig ikke. Altså, jeg vil ikke blande mig i dit arbejde, men han har beklaget sig. Jeg synes, du skulle fare lidt med lækker. Hørte det, jeg vil sige, at jeg skal holde snuden for mig selv? Sådan kan du godt opfatte det. Vi synes, det er en tynd sag. Nej, jeg er inden, du kommer. Nej, det skal jeg nok tage klar. Mor dig godt. Ja. Hej du. Nå, hvad sagde hun? Ja, hun skulle på aftenkursus. 12-tone musik. Ja. Det var ikke så lidt. Jeg ved du hvad, du kan spise med her. Jeg har fået dejlige røde tunger af Didriksen. Nej, det synes jeg sgu ikke. Jo, kom nu, lad mig tage dit tøj. Hvad, mener I det? Ja, det er ikke spurgt. Vil du have en lille whisky? Ja, tak så. Så er der easy? Nej, tak. Ja. Nå, 12-tone musik. Ja. Har hun begyndt at interessere sig for det? Ja, hun interesserer sig næsten ikke for andet. Ja. Det siger da ikke, der er noget, gør det? Jo, det siger mig jo noget, men det støjer. Du sagde mig, er du frisk? Ja. Ja. Og med tiger? Ja, det er i orden. Kom, du lægger ud. Hvad får man for at ramme lige den røde der? Du får 100, og så får du lov til at prøve en gang til.
Kæft, du er helt flink til det der. Hæld op til øjnene. Det ser ikke rigtigt ud til, at vi er aktuelle, hva'? Du siger mig, Samuel, hvorfor var hun egentlig så jaloux? Hende der, Karen Magnussen, tror jeg. Jamen, det er der jo nogle kvinder, der er, ikke? Sygelig jaloux. Jo, det kan da også være, hun har haft grund til det. Jo, det er da ikke umuligt, at han har haft en dame. En anden der. Nej, ikke her i byen, du. Så ville vi sgu vide det. Det skal du ikke være sikker på. I den retning, der er byen mindre, end du tror. Nå, så kunne det være en anden by. Så må han have haft travlt. Han var kun væk en time, ikke? Man kan nå meget på en time. Lisbeth. Nå, maden er klar med en kvarter. Du... Må jeg ikke låne din bil? Er der sket noget? Med nøglen. Jeg så dem jo. Evald Magnussen besøgte dem onsdag aften ved 9:30 og blev der til omkring 11:00. Hvorfor tror du det? Deres mand var til ekstraordinært byrådsmøde, ikke? Har Evald sagt, han var hos mig? Nej. Det har han ikke. Han var hos mig. De ringede til ham på tanken. Tog hans kone telefonen? Nej, men hun lyttede sikkert. Der er omstilling til huset. Jeg måtte tale med ham. Hvad sagde han? At han skulle til generalforsamling. Han sagde, at han ville se, om han kunne komme over til mig. Det gjorde han så. Ja. Vi blev enige om ikke at se hinanden. På grund af hende. Og Evald. Hvad vil de gøre, hvis der bliver rejst sigtelse imod ham? Tror de, Evald vil sige, hvor han var? Jeg tror, jeg vil sige. Det kan være et helvede at bo i sådan en by. Tak for det, de kommer op, fru Bernd. Hvad sker der nu? Ja, mens manden var til byrådsmøde, hyggede Eva Malm sig med Evald Magnussen. Han har et vandtæt alibi. Og nu er vi på bar bund. Du, der er et eller andet helt utilfredsstillende ved den historie, der. Men du tror ikke, du forveksler dine private ambitioner med samfundet. Men den sag er jo henlagt. Der er noget, du bliver ved med at køre ind i hovedet på mig, der. Ja, du, tag med hjem og spis. Ja, hvis du kan de flæske ikke. Jo, tak. Tak. Du, på en måde, så er man jo ondt af dem, ikke? Karen og barnen, Evald. Nå, jamen, det er jo synd for menneskene. Som Strindberg sagde. Nej, min far, han sagde det først. Ja, han sagde det, hver gang han bankede os. Nå, du skal du ikke ringe hjem først, før vi kommer? Nej, hun har rykket stikket ud. Hun lå og læste roman hele natten. Du, er der noget, jeg kan... Ja, hvis du lige vil tænke på.
Vil du have en brændevin til? Nej, tak. Jeg skulle være over inden. Giv mig din tallerken. Hvor meget vil du have? Tak, det er fint, det er ting. Det er fint, tak. Nej, du skal sgu lige den her hører med. Oh. Den er vist faldet lidt sammen. Så. Nu ved jeg det. Jeg har noget mod, vi kommer ind. Hvad fanden, I er jo inde. Det er bare sikkert under øjeblikket. Hvad ved I? Vagn, hvad skete der den aften? Drengen havde jo drukket. Fortæl, hvad der skete, Vagn. Og du var jo hjemme, ikke? Jo. Men jeg skubbede ikke ned ad trappen, jeg gjorde, ikke? Fortæl, hvad der skete. Ja, jeg var sammen med de andre. Han ville ikke give mig nogen penge, og jeg tjente jo ikke nogen. Du ville jo ikke være på Foderstofkompaniet, vel? Jeg kunne ikke holde ud at være der, alt det støv. Jeg hostede hele tiden. Fortæl, hvad der skete den aften. Jeg havde jo set far lægge de penge komme i luten. Så huggede jeg bilen op ved hotellet og kørte hjem. Mor var ved at give en tysker benzin. Jeg stillede vognen og gik ind op i soveværelset. Jeg fik fat i pengene. Men da jeg skulle til at gå ud igen, så stod hun der. Nå, hvad skete der så? Hun slog mig, og hun råbte, at vi alle sammen var ligeglade med hende. Så rakte hun ud for at få fat i pengene, ikke? Jo. Hun blev ved med at slå løs på mig. Jeg var bange for hende. Jeg prøvede på at komme ud, og så kom vi ud på trappen. Vagn, skubbede du så til hende? Nej. Hun faldt bare lidt sned. Og så lå hun der. En snakke mig helt. Ja. Hvad sagde han? Hvem? Ja, politiassessoren om Vagn Magnussen. Jo, han har talt med politimesteren, og de er enige om ikke at rejse tiltale. Hvad siger du til det? Jeg er enig. Vi ses i morgen. Ja. Han fandt ud af, at Vagn havde været hjemme den aften. Det var i går, da vi sad og spiste æggekage hjemme hos dig. Jeg sad og stirrede på Louises ben. Og så gik du hen og trak kjolen ned. Ja. Den aften, da vi fandt Karen Magnussen, der undrede det mig faktisk, at hendes kittel lå så pænt. Ja, det kunne sgu da have været et tilfælde. Nej, du. Nej, hun var faldet baglæns ned ad trappen. Der var røget to knapper af kittlen. Nej. Men i går, der gik det op for mig. Mænd, de prøvede sig ikke om, at andre skal se deres kone. Eller deres mor på den måde. En fremmed ville være ligeglad. Og Evald kunne ikke have været hjemme. Nej, men Vagn kunne. Du er lidt stolt, ikke? Jo,